Happe. Wee. Happe. Hvad? Hvorfor siger du hoppe? Happe. Kom her, mørder! Kom væk, mamma. Okay, skal vi ikke holde sammen den her gang? Jo, du synes jo. Ja. Jeg ved da ikke, hvor jeg er henne. Det betyder, at det er Blankholm, der er morderen. Ja. Han gik ned på det. Okay, pappa, han er morder. Papa! Kom med! Og jeg fandt en gun. Hvad vil du gøre ved det, hva'? Nå, den kunne jeg ikke tage. Det må du selv om, pappa. Hvis du vil dø, værsgo. Ja. Jeg vil ikke dø! Jo, vil du ikke dø? Jo da. Det betyder, det er Blankholm. Jeff. Ja. Jeg kunne aldrig finde på at slå nogen ihjel. Skal vi finde en bane, mand? Ja, snart. Vi skal lige gennemføre den her. Hvem er det nu, der er morderen? Fuck han! Oh, nej! Nej! Væk! Det er Purple Siri. Kom her, Purple Man! Han står lige der. Nej, ikke Purple Man. Han er ikke helt pæk. Han har han render rundt med sin kniv fremme. Oh god! Morderen er efter mig! Wow! Jeg kan godt. I can do it. You can do it. Er der der morder, Black Man? Yes. Sjovt, der ikke er nogen, som har taget pistolen endnu. Jeg tror ikke, vi var klar over, hvor den er. Nej, jeg ved ikke, hvor den er henne. Men det er godt, du camper den. Nej, jeg sagde til højre. Til højre, gå tilbage. Tilbage. Og nu til venstre. Hvad gift, du hjælp. Det er højre. Der. De der, der er to døre. Nej, til venstre. Nej, det er højre. Du forvirrer mig. Nej, til højre, til venstre, til højre. Der var lige stået, der var der to døre. Kan kliven! Eller stik ham i ryggen. Undgå, kom så! Du dræbte morderen. Hold kæft med det der. Mike. Altså, I dræber vel ikke bare med det samme, vel? Væk fra mig, Mikko! Det er mig. Mikko, væk fra mig! Jeg har ikke gjort noget. Okay, jeg kommer. Nå, nu må du kun dræbe mig! Ah! Jeg skulle have dræbt dig. Fordi du har en kniv. Jeg så det! Hej, Mikko. Mikko! Mikko er morderen, og Mikko har pistolen. Det er forvirrende. Ah! Dræb ham, Mikko! Au! Bare jeg fik dræbt dig, så er jeg lykkelig. Jeg er glad for, at du er tilfreds for den sag. Jeg føler mig også stolt. Jamen, jeg er glad for, på din vegne. Jeg er virkelig. Har du kommet problem, i andre, tror jeg? Problem. Hvad fuck? Jeg sidder fast. Kan man få lidt hjælp? Hvordan skal jeg gøre det? Det hjælp. Han kan ikke lide dig. Jeg tror, det er ham, der også prøver at komme indenfor. Ja! Jeg trykker mig i. Lad være med at åbne. Jeg kan ikke lide det her. Okay, er du klar til at løbe? Ja. Nej! Oh, ej, nej, væk! Det vil jeg prøve. Løv! Hey, jeg er med. Ui, au! Ui! Nej! Han slog mig ihjel. Det var dig, der var morderen. Jeg hævnede dig. Imponerende, vi er bare i samme rum. jeg synes ikke, jeg vil vinde, hvis jeg dræbte dig det her. Og du vandt. Det har du ikke. Nej.
Op for satan. Au. Au. Ja, men jeg kan ikke lide ham. Hey, vi fandt morderen. Hvem er det? Det er Hotel. Hvad? Skuden var væk. Au. Det er det, jeg har sagt hele tiden. Mike, hvor sagde du ikke... Det er sagt hele tiden, når du har ikke. Mike, hvor sagde du ikke, vi skulle finde en anden bane, altså. Nå, skal vi bare tage en office? Prop hunt. Nå, nej, det kan vi også jo, vi tager en office, og så tager vi prop hunt bagefter. Wow. Jeg tager den nu skildelig. Okay, der var ikke nogen, der så noget.